Ja, altså en rimelig oplagt måde at forebygge spændinger på, det er selvfølgelig ved at få massage. Og det er altid anbefalelsesværdigt. Derudover så er det at bevæge sig. Og det tror jeg næsten alle faktisk ved, man ikke rigtig får gjort det, men det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt. Og bevægelse kan være mange ting. Bevægelse kan være, at du dyrker sport og fysisk aktivitet. Bevægelse kan også bare være, at du laver udstrækninger, at du bare bevæger dine skuldre og drejer dem rundt, og du strækker armene. At du hele tiden tænker på, som en kliché, men den er faktisk sand, at den næste stilling er den bedste stilling. På grund af, eller årsagen til det er godt, det er simpelthen fordi, at så sørger du for at øge blodgennemstrømningen og hele tiden have aktivitet i musklen. Derved så kommer der ikke ophobning af affaldsstofferne, og musklerne, er afspændte, og du undgår spændinger.